Tilbage til Bibelen er måske det vigtigste budskab, som vi kan give nationen Danmark. Vi har mange dygtige politikere, mange akademikere, mange veluddannede mænd og kvinder, men situationen i Danmark er blevet sådan, at vi har glemt de åndelige værdier. Vi taler om forurening af legeme, af vand, af luft, af jord og alt muligt andet, men vi har glemt, at menneskets ånd, menneskets sind og tanker også forurenes. Og der er kun ét, der kan redde os, der er kun ét, der kan rense menneskets sind, og det er, at vi kommer tilbage til Guds ord, der står der som rent vand, der renser vores sind og giver os helt nye tanker. Så det er ikke politiske manøvrer, der er det afgørende, selvom vi beder for vores politikere, de folkevalgte, det er vores opgave at støtte dem i bøn, men vi må bare sige, at det er de åndelige værdier, som vi ved at lade glide af hende. Det er dem, vi har brug for at komme tilbage til. Troen på Gud, troen på Jesus Kristus som verdens eneste frelser. Så Christiansborg, statsminister, Bent Bentzen, vores udenrigsminister og alle andre, vi siger til jer endnu en gang, I har fået det på brev, vi siger det ude i den åndelige verden, kom tilbage til Guds ord. Islamisterne, de marcherer hen over Europa, inklusive Danmark i disse dage, med Koranen højt løftet, og her er vi på vej til at sige, at vi tror ikke på Bibelen, vi kasserer Bibelen, de menneskelige lover højere end Bibelen. Det er en katastrofal udvikling. Derfor er vi her for at bede for vores statsminister, vores folketing, vores regering, at de vil tage en anden ske i hånden og begynde at come back to the Bible, tilbage til Bibelen. Sådan er det.